Hej YouTube, det er Frederik her. Hvad så? Hvad hedder det? Mig og min ven Anton. Han har også en kanal på YouTube. Undskyld, jeg er lige cutter. Hvad hedder det? Jeg spiller rigtig tit Minecraft, og han har sin egen Minecraft server. Og jeg kan spørge, om jeg må få IP'en, men det er omkring 70 ud af 100. Så. Men hvad hedder det? Vi er i gang med, han har også sin egen hjemmeside. Hvad hedder det? Jeg skal nok sende en link derfra. Men yeah, how's it going? Yeah, what the fuck? Ja, undskyld, hvad hedder det? Det er ikke mit børn, det er min mors total noob-agtigt. Nom nom nom. Hvad hedder det? Lige nu snakker jeg over dem, men jeg har lovet at være tilbage lige om lidt. Så ses vi en anden dag. Ja, I ved hvor I kan finde mig. YouTube! Min kanal.